Thank you.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Sure. Thank you.
chiamano Rulo, Pinchetta e Mio. C'è il suo problema. Ma? C'è il suo problema. No? Adesso che si tromba una Rulo, che non si chiama lei?
open up the kit. So we are very welcome. Thank you.
Jeg tror, det er en trumpe.
hvis tronedommeren overhovedet kan tjekke ham til. Nej, han tager det på den dag. Hvad? Han tager det på den dag. Nå, nej. Hvad så hvis tronedommeren overhovedet en tidsdommer derinde? Kan tjene til. Også på overdommen. Thank you.
til. Thank you.
Thank you.
Please welcome the technical officials to the court.
Thank you.
Thank you.
Thank you.